Hej igen YouTube, vi er til part 2 her. Fuck da dig. Part 2 i server gameplayen her. Jeg finder lige et sværd. Så lad os bare gå i gang med at vise jer nogle flere ting. I skal bare vide, der kommer mange flere. Hvorfor har du spawnet så mange? I skal bare vide YouTube, der kommer mange flere sådan nogle her gameplays. Hvorfor ligger der zombie-æg? Fuck, det er dig, Jonas. Fuck. Tak. XP. Nå. Men skal vi Nu går du væk. Nu tager du game mode på. Nej. Så vi kan vise resten af Hvorfor? Det er sjovt. Det er ikke at være game mode. Nå. Lad os gå herover og vise jer tingene. Det er en bro, som I kan se. Det her, det er sådan en lille bane, eller hvad skal man kalde det? Nej, du skal jo ikke stå og nakke den. Hvorfor? Hvor man kan købe tid herinde. Jeg skal lige have skrevet, hvad det koster og sådan noget. Hvor man kan købe tid herinde. Og så kan du få noget tid, og så kan du bare nakke alle de grise, du gerne vil. Og så får du det kød, eller du kan donere det til sådan nogen, der ikke har råd og sådan noget. Men det kan man i hvert fald, og så får du et sværd af os. Og nu lader du alt det der være. Så får du et sværd af os, og den skal du give tilbage igen. Nej, den får du faktisk, den får du. Men den giver du lidt ekstra for at få. Nå, herinde der er sådan en fotochance, og der har vi lavet en PSY-video, som I kan se. Den ligger faktisk også inde på YouTube. Den kan I bare gå ind og se, og I må gerne subscribe og hele lortet like os og fuck nu alt det der. Hvor man så kan sidde heroppe og så kigge på, at der er folk, der tager på. Det hvad jeg prøver igen. Hvor der er folk, der får taget billeder. Der var den. Og lave videoer. Hvorfor smadrede jeg den dør? Fordi du er dum. Du er en dør. Der er de faktisk ret kloge, de kan åbne og lukke. Ja, de er faktisk ret kloge. Det her det er et hotel, som mig og en af mine andre venner, som Sagamata. Ja, det ser vi bagefter. Som mig og Sagamata har lavet sammen. Der skal du så købe for at bo i nogle par Minecraft-dage og sådan. Og så er der også restaurant og hele muligheden. Vi skal også lige have lavet nogle flere værelser. Vi er ikke helt færdige med det endnu. Helt færdige er vi ikke. Men restaurant her. Så ovenpå så er der nogle værelser. Det er vi heller ikke helt færdige med. Vi lægger den her server på. Ja, vi lægger den på YouTube beskrivelse af det der. Ja, så kan I join den og husk. Men I skal bare lige spørge, om I må. Ja. Altså, I kan skrive meddelelse på vores YouTube-kanal. Ja, skriv til os over YouTube her i kommentarerne og spørg, om I må komme ind. Det er ikke sikkert, at alle får svar med det samme. Det kan godt gå en uge eller noget, før I får svar, fordi vi kan ikke tjekke det hele tiden. Vi er kun 2 inde på den her kanal. Det er mig og Mini Jonas. Altså, så vi kan ikke tjekke det hele. Men skal vi vise der, hvor vi har lavet TV-avisen? Den har vi også lagt ud. TV-avisen. Det laver vi herinde. Jeg har stadig mit skin på. Ja, han har stadig skin på, efter vi lavede den. Vi lavede den faktisk her i går aftes, men du kan ikke se skinnet. Man kan ikke se skinnet. Og så stod han her. Og så stod jeg herovre. Og så er der nyheder vejret herinde. Og Grønland derovre. Men ja, det var nyhederne. Og så, hvad er der mere? Hvad har vi mere at vise? Vi har jo her oppe i luften. Nå ja, vi har også en skyblock, som vi spiller på. Sky Survival block. Et andet lort. Vi startede ligesom en normal survival skyblock. Men nu er det så blevet til en lidt bedre. Og heroppe må man ikke spille med kreativ. Så vi skal egentlig ned herfra. Nå, vi går ned. Og det gode er, at der er vand hernede. Og jeg har lavet sådan en mega random ting. Men hvis man kigger godt efter, så ligner det et øje eller et eller andet. Og så har jeg skrevet, I don't know what it is. Ja, se, I don't know what it is. Og så en smiley. 2 smiley. Og så har vi det her fly, hvor jeg har skrevet en SAS på. SAS. Og ja, den kan jo så skyde. Den kan skyde, det kan vi lige vise. Så skal vi ind i bagdelen på den. Her.
Hey, creeperen er inde i vores... Ja, sådan en kampfly. Og så tænder man den, og I kan se, de skal lyse, så skyder den ikke, når man slukker begge. Så det var fuldautomatisk. Og så skyder jeg. Og på den der helikopter der. Ja! Nå, og herinde der er der, det er et kampfly, så herinde der er der sådan nogle opereringsmaskiner. Dem kan vi lige vise. Kom nu. Så ligger man så i sengen der. Der er monster den her. Det kan jeg ikke. Ej, fuck det. Nu kan jeg godt. Okay. Så ligger man der, så tager man dem ned. Og så gør man sådan. Og så skal man lige ligge der lidt. Så skal man kigge på computeren her. Og så kan man se, hvad de har fejler og det der. Så må det komme ud igen. Og så skal vi lige læse her i bogen. Hvad fanden er det? Ja, det er fint. Nu må gå igen. Springvand og... Ja, det er sådan lidt af hvert herinde. Og en TNT-kanon. Og vi skal vise det her. Og det gør vi i næste episode. Okay. Jamen, YouTube, vi ses i næste episode, der vil vi vise jer sådan en ø, vi har lavet med en masse elektronik. Og så vil vi også vise jer Survival Land, Pistons og alt det der lort der. Men vi ses der.